Det er en af skruet fra Kusk i retning af Imenta. Han kommer også ind og får panden på, men også en Midtjyllandsspiller. Han leder så langt ud i feltet, hvor Tjertinko kommer på den. Og i anden omgang er det Tykosen, der vel får rettet sin afslutning af. Så den ryger over OB-målet. Monjetica. Charles. Afslutning her fra Onyedika, direkte i ryggen på en OB'er. Og her kommer der en mulighed over til Svjetchenko, men OB begynder forfra her. Lidt en pressebold ud i retning af Pallesen. Og så er han nødt til at tage en OB-målmand med igen, og så kommer der altså problemer her. Victor Lind lægger den af, og så sparker Paulinho den sikkert i nettet her. OB Cox af Pallesen. 1-0 til FC Midtjylland. Her ser vi, at han slet ikke kommer frem til Pusavic, og så lægger han sig måske også lidt nemt ned, den kroatiske keeper. Og så Paulinho her stille og roligt over i det lange hjørne, og dermed 1-0 til FC Midtjylland. Sisto, der ligger herude lige nu og tryller, og så ender det med at blive lidt for meget. Og så ender det også med et harmløst skud forbi. Kramer finder Kasper Høgh. Kasper Høgh, vi ikke har set meget til. Nu søger han dybden Kasper Høgh. Han har altså farten i de her situationer. Kan han også få bolden med sig? Det bliver han lidt spids i forhold til at få afsluttet. Han taber også bolden i anden omgang her. Sisto på med en aflevering i dybden. Og det lykkedes også. Der kommer Mads Dørtikosen og løber i ryggen på Lars Kramer. Der hvor det så i stedet for bliver en fripasning til Kasper Høgh her fra en Midtjyllandsspiller. Kasper Høgh har en mand i ryggen, og det er ikke nok til straffespark, det der må vi nok også konstatere. Kan jeg se, og her hvor OB råber den, det er Oliver Ross, og han sender en afslutning mod det lange hjørne. Og Milan Margarit tager over bolden i anden omgang, og stærkt keeperspil af Elias Olofsen. Her mulighed måske til Victor Lind over for Prijovic. Victor Lind, han siger farvel til Prijovic. Hvad siger han så til OB's målmand Theo Sander? Han siger, jeg sparker den forbi. Charles her ud til Pione Sisto. Pione Sisto sætter fart forbi Ludovic, og så afslutning også forbi mål. Sisto, der fejl overlevering af OB, og så kommer der måske en mulighed til Victor Lind her. Presser lidt ud på siden, og han prøver at hakke den mod det korte hjørne, og havde den siddet inden for rammen, så havde Anders Nosje her over for Tykosen. Hård duel, men OB'erne vinder bolden, så det er Almosabe her. Så skal han måske tage chancen. Han snyder jo første omgang med en finte, og så en afslutning dog lige på Elias Olofsen, men fine ting her. Paulinho her til Sisto, der er masser af plads her over for Malte Højholdt, lægger den af igen til Paulinho. Skal han blive dobbelt målscorer? Skal han ikke, for der stod Lars Kramer i vejen. Her fik sit ting til gengæld Almosabe her, der glider fint af på de her taklinger, og så frem i retning af Oliver Klitten, og så bliver der vel lavet frispark efterfølgende på Almosabe, men fordelen i første omgang her til Oliver Ross. Oliver Ross og får et hjørnspark i situationen. Skidt aflevering ud af Prijovic. Kabak kan ikke rigtig stå fast. Evander kommer og sender afslutningen afsted snært over målet. Kvalitet. Et fint ryg, og Oliver Klitten samler den op tilbage til Oliver Ross. Malte Højholdt får den ekspederet videre, så ender den hos Jeppe Pedersen, og han prøver med afslutningen respektabelt, selvom den ryger en 3 meter på den forkerte side. Oliver Ross her i duel, og så ender det med, at det er Emil Nyman, der får taklet i sidste øjeblik. Så er der masser af plads til Frederik Heiselberg, og han ender altså med at sende bolden. Anders Nosje sætter fart ind centralt, og så bliver det for langt et træk. Der mangler han altså noget kødighed og noget boldkontrol, Andersen også til at matche farten. Til gengæld er Oliver Klitten ved at komme igennem her. Oscar Medum skal vel have et straffespark eller et frispark i situationen. Det har vi ikke set ham i den disciplin
i Superligaen. Her sparker han stille og roligt bolden i nettet, serberen, her efter 80 minutters spil, og får altså udlignet til 1-1 for AaB. Og det... Malte Højholdt var ved at komme til muligheder her, men sparker bolden forbi mål. Så vil jeg så sige, at her i anden halvleg har Midtjylland klart været farligst, og synes nok, de skulle have scoret. Her var det ved at blive totalt koks dernede, og det bliver det også. Anders Nosje, der får hættet den tilbage, og så ender den altså med at gå ind bag OB-målmand Theo Sander i situationen, og er det så i Kabar, der får den sidste fod på. Men ikke specielt heldigt. Smuk aflevering fra Evander til Joel Andersen. Kommer ind første gang, og her kommer Kabar. Og den her gang var den hjemvendte angriber altså ikke skarp, hvor han fik en del spilletid, selvom det ikke sådan var alle kampe, han spillede. Men igen får jeg OB bolden væk, så kommer der så en mulighed her. Det er Victor Bak med afslutningen, men OB slipper også her med skrækken. Anders Nosje prøver med afslutningen, og den. Og han skyder første gang, og det var der så ikke præcision nok til at true Theo Sander i OB-målet med. De største chancer klar til midtyderne. Her må der måske kan komme en sidste mulighed. Joel Andersen får styr på den og får også lavet indlægget ind i retning af Kabar. Og så i anden omgang Frederik Heiselberg, som sparker bolden forbi for FC Midtjylland i det her opgør. Som her finder sin afslutning, dermed altså slut for en hed omgang temperaturmæssigt. Lars Friis, det var anden testkamp. Det ender med et nederlag på 2-1 til FC Midtjylland. Hvis du skal beskrive kampen lidt, hvilke ord vil du så sætte på den? Det er jo en stærk modstander, som jo er bedre end os i set over hele kampen. Det er der ingen tvivl om. Men vi har arbejdet på den defensive del, og hvis vi sådan deler den op i to, jamen så synes jeg specielt i første halvleg, der så vi meget sammenhængende ud i det, vi gjorde. Ikke helt skarpt nok i det første pres, men de næste linjer, det næste pres, der kommer, så det, man arbejder bagud igen, det synes jeg så rigtig fint ud. Med far for at dumme, så holder vi vel Midtjylland for de helt store åbne chancer i første halvleg. Der får de det mål, hvor vi giver dem det selv. Anden halvleg bliver lidt mere usammenhængende i vores pres. Til gengæld så vinder vi bolden nogle rigtig gode steder, hvor vi kan slå de kontraer, og får faktisk flere chancer i anden halvleg, end vi gør i første halvleg. Og får muligheden ud over målet også for at spille et par chancer endnu større. Og så i stedet for så får de et dumt mål. Nej, jeg synes det var en fin kamp. Det var en god træningskamp mod en god modstander, og vi fik trænet på de tingene vi skulle, så var det mye bra og mye som kan forbedres, så det er fint at det fortsat er et par uger igen til seriestart. Det defensive langt hen ad vejen, meget godt tilfreds. Offensiv, må jeg sige, jeg havde ikke de store forventninger relationelt, fordi vi har ikke arbejdet sådan relationelt på den del, det kommer vi til nu. Jeg synes, at individuel kvalitet mangler vi lidt i dag. Så spiller rundt om på banen, pasningsfejl, første berøring, og det har vi i hvert fald løbet os i. Så på den del, der synes jeg, vi skulle være bedre. Men det var en god test mod en rigtig dygtig modstander, der skal ud og spille om de helt store positioner i Europa. Og det er dem, vi gerne vil måle os med. Så egentlig godt tilfreds. Jeg hader at tabe, men godt tilfreds med det, vi har arbejdet med. Nej, vi har arbejdet meget på det defensive primært, og hvordan vi skal presse modstanderne. Og det fik vi trent mye på i dag, og vi har trent mye på trening, men det er godt å få testa det mot motstandere som vi også skal møte i serien. Så da var Midtjylland et godt hold å få testa oss mot. Og nu har jeg spillet to testkampe her i Danmark, så på søndag går turen til Polen, hvor du også venter to testkampe. Hvordan blir det å komme afsted på treningsleir? Det blir kjempedeilig. Treningsleir er alltid deilig. Da er kun fokus på spillet og trenene, så det blir deilig.